tæller tiden, og den tæller støden. Nå, okay. Ja. Og nu skal I blive ved, indtil I siger noget andet, eller nu får du lov til at gøre 2 minutter. Sådan der. Kan du komme lidt tættere på hende, så også krop rigtig godt ind over? Ja, nej, sådan er meget bedre. Meget bedre, ja.